God eftermiddag. Jeg er ved at tømme med hukommelseskort. Jeg har lige læst om Aer Lingus, et irsk flyselskab. Aer Lingus, jeg ved ikke, hvordan man udtaler. Aer Lingus, det er et dårligt navn på flyselskab. Ja, så skulle det være AIR, det er det bare ikke. Jeg tror, det er måske, der er også noget, der hedder galisk. Galisk sprog, det går ved AR. AIR betyder luft på galisk. Lingus, jeg ved ikke, hvad det betyder. Det står der i starten, jeg kan ikke huske det. Så i hvert fald, hvis man starter et flyselskab, så er det en god idé at lave et navn, folk kan huske og udtale i hvert fald. Så Mongo Airways, det vil bare ikke være så godt, måske. Fordi så nogen tror, det er sådan, man gør grin. Grin med noget. Ej, man bruger Mongo, det er et øgenavn for en udviklingshæmmet person. Så. Men også, så er jeg lidt udviklingshæmmet. Jeg tror ikke mit cola endnu. Altså, selvom jeg er lidt udviklingshæmmet og lidt retarderet, så ved jeg altså godt, at det der forkert, det jeg gør med min økonomi og sådan noget. Men altså, jeg er så på førtidspension. Jeg har en lav indkomst, og jeg har også husleje og alt muligt, jeg skal betale også. Og så har jeg jo røget cigaretter i mange år, drukket kaffe og sådan noget. Jeg har også udgifter og sådan noget. Jeg ryger, bruger så ikke penge mere på smøg og sådan noget. Så jeg skal også igennem, jeg har ikke sådan en speciel godt liv eller sådan noget. Jeg skal også igennem mit eget liv og tilværelse og sådan noget. Så derfor så vælger jeg nogle gange at gøre noget, som måske ikke er så godt for min økonomi, men som jeg synes, der er godt. For eksempel nu har jeg så købt ost og pålæg og sådan noget. Så tror ikke, at cola er koldt endnu, men lad os bare drikke et glas, fordi jeg er tørstig. Og skal også hente noget mere cola i morgen, det er ikke nok. Nej, men altså, min plan er så stoppe helt med at bruge penge på de der kreditter, men altså, jeg skal også have de ting, jeg mangler, så. Altså, jeg gider altså ikke, går altså ikke mangler toiletpapir, køkkenrulle og lave på steg og sådan noget, og så have 20.000 kroner på mit kreditkort, som jeg ikke bruger, ikke må gå ned og bruge 200 kroner af, så det gør jeg altså ikke. Så det vil jeg altså altid gøre, hvis jeg mangler et eller andet toiletpapir eller sådan noget, eller mangler, synes jeg trænger til noget cola sådan noget, eller en pizza sådan noget, jeg kommer ikke. Jeg er jo aldrig ude at rejse og spise sådan noget, så hvis jeg får lyst til at gå ned og spise en pizza til 100 kroner sådan noget, og der står 10.000 på min kasse, det så kan jeg jo nok finde på at gøre det, så hvorfor skulle jeg ikke gøre det? Så men det er jo så bare hver gang jeg bruger penge på de her kort, så tager det jo så længere tid. Altså, det er jo ikke et problem, at jeg bruger et par 100 kroner om morgenen. Problemet er, at de bliver tømt, hvis de bliver tømt hele tiden konsekvens. Mine kreditter, der er det jo blevet de sidste 3 år, men det var fordi, jeg havde det der to store afdrag til de store underlån. Jeg har jo 3.000 mere om måneden. Nu må de jo også ind på mit, jeg har dem ikke i hånden, fordi de er på mine kreditter. Altså nogle 100 ekstra har jeg målet med disse 3.000, og så forsvundet ind på min shopkredit plus min lille kassekredit. Hvad så? Altså, de penge jeg har ekstra, dem kan jeg få ved mit afdrag til min shopkredit. Nej, mit afdrag til min kassekredit falder jo, men det falder jo enormt langsomt jo. Det falder også kun, når jeg ikke bruger. Når jeg bruger penge på selv. Nu er jeg så tømt den der. Nu stiger mit afdrag så op. Næste gang så. Det tager flere måneder at falde, når jeg bruger. Jeg har så også købt 900 kroner på en powerbank. Så det må jeg så jeg være med at gøre sådan ting. Jeg må de der 2.000 YouTube-penge, det er så dem, jeg må bruge. Så hvis jeg nu har lyst til at købe en powerbank til 1.000 kroner, så det er sådan nogle mine YouTube-penge, jeg må bruge til det.
Altså hvis der er en måned, der kommer 2200 kroner i YouTube-penge, jamen så kan jeg så tage 800 kroner af min egen penge, og så købe en brugt computer, 3000 på blå vis og sådan noget. Så jeg bliver nødt til at købe noget, der er hurtigere end det der. Det er en Intel Core i5 8. generation med GeForce 1050 grafikkort med 4 GB RAM på og 16 GB RAM, så jeg så bare kunne få noget i en 9. generation. Men altså nu er jeg ved at op i 13. Vi er i 2023. Vi er i 13. generation, så. Så jeg vil nu gerne have noget op i 10. generation og derefter, men det er folk sælger ikke sådan noget, for det er sådan noget, de sidder og bruger stadigvæk. Folk, der har gamer sådan en i5 10. generation med 16 GB RAM og et eller andet sådan et dårligt grafikkort, det er jo noget, de sidder og spiller på stadigvæk, det er det, de sidder og spiller på. Så når de sælger på blå vis, jamen så tror jeg, skal de have helt vildt mange, skal de have nærmest have 5.000 kroner på det eller sådan. Dem, der spiller computer, de sælger først nærmest deres computer før, og de overhovedet ikke kan spille nogen som helst spil på det. Og så skal jeg jo heller ikke, når deres computer er blevet så dårlig, at de overhovedet dog nok kan spille noget som helst på det, så kan jeg jo heller ikke spille noget som helst på. Så. Ej, så skal der også, hvis du skulle have sådan en 9. generation, så skulle der også være sådan rigtig en lækker en, så kunne det være sådan en i7, Intel Core i7, og så en, der har proppet en masse RAM i, 32 GB RAM i, og så sådan et 1070 grafikkort med 8 GB RAM, og så skulle der være sådan en rigtig gamer motherboard og sådan noget, en Asus, et eller andet gamer motherboard, 32 GB RAM og så en i7 og sådan noget, også gerne en K, den der ulåste K-model. Så vi kan få fat i sådan en til 3.000 kroner eller sådan. Så med folk, de tror bare, at de skal have helt vildt mange penge på sådan nogle ting. Så de lige bare der sidder en lille smule bedre at dele på, selvom de er 5 år gamle og sådan noget. Så altså det er, min plan er så på stoppet. Min plan er at stoppe med at bruge penge på den der kaskredit. Jeg beholder lige kortet min punkt, fordi den der kaskredit er tom. Ej, det er den shopkredit, der snakker med. Min plan er at bruge 0 kroner på alle kreditter. Og leve af det, jeg er tilbage, så. Så må jeg leve af de penge, der er tilbage af min førtidspension. De der YouTube-penge. Det er så det, men hver måned, jeg bliver nødt til at købe sådan en harddisk hver måned. Indtil jeg har en ekstra disk, fordi så kan jeg så springe et måned over. Og den koster altså 800-900 kroner. Jeg skal også have nogle af de der hukommelseskort. Jeg skal have sådan et nyt kort med hver gang, eller to. Jeg bliver nødt til at have sådan en lille lager. Jeg skal også have sådan en ekstra en af sådan en. Sådan en kortlæser. Skal også have sådan en ekstra en af sådan en. Fordi hvis jeg ikke har sådan en der, så kan jeg så ikke tømme min hukommelseskort. Så bliver jeg så have sådan en ekstra. Den der skal have sådan en ekstra en. Fordi jeg kan så ikke tømme, jeg kan ikke overføre videoen her til min computer uden sådan en. Der er wifi på det kamera. Jeg ved bare ikke, hvordan det virker. Jeg kan ikke finde ud af det. Fordi jeg har ikke nogen teknisk rådgiver og sådan noget. Der er vist wifi på det her kamera, tror godt, man kan overføre video trådløst. Jeg ved ikke, hvordan man gør det. Så men det er min plan at helt stoppe og sådan noget. Men altså, jeg skal også igennem min sommer her, så jeg gider ikke gå og mangle mad og så lidt papir og cola og sådan noget. Yeah.